velkommen til Creamy Ice Cream. Creamy Ice Cream. I dag kan man ikke spise en is, den smelter sikkert lidt hurtigt. Fordi solen skinner. Og så lige film over på det andet derovre. Hvad? Og så er der lidt gråt med et lille hul. Heldig for hullet. Men hullet bliver dækket. Men... En mave og en krav. En mave og en krav. Okay. Men nu vil mig og Camilla. Ja, vi skal lige... Vi vil lege på legepladsen. Okay, jeg starter med den der. De ruller, de kører. Det er vildt. Nu tager vi også lige en gynge og gynger lidt, imens vi filmer. Så jeg også hygger jer lidt. Rutsjebanen. Tadam. Hej. Nu skal vi se Camilla køre ned af rutsjebanen. Hun kommer her. Der er lidt grønt derovre, men der er sol. Okay. Ditte. Vi tager den værste. Den verdens grønte. Vi tager den verdens grønte rutsjebane. Uden at dø. Nej, du lægger den ikke op der. Nej. Nyt det. Altså, nu skal vi... Nej, vi skal lige kigge lidt nærmere på den. Hov, nu glæder den lidt længere ned. Den der. Den må komme væk. Væk med dig. Så forsvind der. Graver vi den lige ned. Så. Ja. De leger som små børn. Dem kender I godt, dem der. Kom herover! Du fik en rejse op for mig. Ærgerligt! Se, Det gjorde jeg også. det mørke har dækket over for det lyse. Okay, nu Der er blevet. Camilla. Og nu vil jeg rutsje ned af denne stang. Gå derover til hullerne. Ja! Lærke. Jeg kender en, der hedder Lærke. Jeg kender en, der hedder Camilla. Jeg kender nogen, der hedder... Ja! Og jeg kender nogen, der hedder BDO. Hvad nu det er? Jeg kendte ikke, hvad BDO var. Der kommer du. Venlig. Nu løber vi lige lidt. Der kommer den døde menneske ned. Hvem er personen? Ja, man kan ikke se sådan der. Så. Jeg går videre til næste legetøj. Den er grøn.
Og der kommer et menneske. Vi ved ikke, om det er en edderkop. Men vi ved ikke, om det er en lærke. Men det vi ved er, at personen, eller dyret, rutscher nu. Ja. Undskyld handicap, det må du meget. Så, ved du hvad et hermafrodit er? Ja. Godt. Lad som om du er i et tv-vært. Der er et hul. Og vi løber lige lidt. Vi dyrker lidt motion. Og vi kigger, hvem det person er. Er jeg ikke bare høj nu? Lærke, kunne lige holde kameraet? Ikke kunne. Mit navn er Camilla. Og jeg hedder Camilla. Okay. Hej. This is Pokemon.